Hej, og velkommen til Lulus Autopleje. Mit navn er Matt. Mange biler bliver i dag udsat for forskellige vejrforhold, fugleklatter, gammeldags vaskehaller, der benytter børster, der ridser lakken med mere. Vi anbefaler derfor, at man får Crytex Coating, der er en af de førende og mest innovative producenter på markedet. Crytex Coating går ind og lægger et stærkt vand- og smudsafvisende lag oven på klarlakken. Det beskytter imod ridser, ætsning og fugleklatter med mere. Vi anbefaler altid, at man får en ordentlig lakrens, der renser flyvende rust og andet fastsiddende skidt. Herefter polerer vi lakken op med enten en entrinspolering eller tretrinspolering for at fjerne alle ridser, så lakken fremstår dyb, klar og skinnende. Herefter kan man lægge et stærkt forsegling med Crytex Coating for at bevare det flotte finish.